Vi er nået til det endnu en gang. Turspil tier list. Yeah. Vi siger hej og velkommen først. Nå ja. Hej og velkommen til Rejlearmbånden. Det er Exit. The Game. The Game. Den og udgaven Den Glemte Ø. Ja. Ja. Det er et brætspils escape room. Mm. Det her spil, det står også på bagsiden. Det der spil, der kun kan spilles én gang. Det vil jeg også sige, kæmpe disclaimer lige nu. Yes. Det her, det er et spil, som vi kommer til at spoile for jer derude. Så hvis I gerne vil spille Den Glemte Ø, så skal I ikke se det her. Så skal I lige klikke på en anden video. Så skal I spille spillet først, og så kom tilbage og se os spille. Ja. Ja. Havet er stille, og solen skinner ned på jer. Perfekt til en sejlsbør. Men så opdager I nogle mystiske mørke skyer på horisonten. De bevæger sig mod jer hurtigere, end det burde være muligt. Snart er solen forsvundet, og det bliver så mørkt, at I knap nok kan se en hånd foran jer. Det er helt vindstille, indtil et pludseligt vindstød får jeres båd til at kende. I kommer til jer selv liggende på en strand. Det eneste I finder er en gammel båd og en drejeskive. En båd er lænket til en palme. Det tager ikke længe før I indser, at alle hjælpemidler på øen er sikret med kodelås. Her var den drejeskive, der blev jo nævnt. Og så er der nogle ekstra ting, som kommer i spil lidt senere. Og så var der den bog, der vi fandt. Den glemte ø i bogen! Og det er den, du fandt. Godt. Og den I må ikke kigge i den endnu. Nej. Der er tre forskellige slags kort. Der er mysteriekort, og så er der resultatkort. Det er de blå. Og så er der de grønne, som er hentkort. Spillet starter. Hvad venter I på? Start stopuret og se, om I kan slippe væk fra den mystiske ø, inden det er for sent. Nu kan I åbne bogen. I må kigge på alle siderne med det samme. Og begynde med den første opgave. Ser I nogle mysteriekort i bogen, skal I straks finde dem fra bunken. Go! Så, åben bogen! Okay. Der står allerede K her. Vær hiltid! Find K. Skal vi ikke læse det der? Vær hiltid, fremmede! Blev fanget i en mystisk storm, der strandede jer på denne ø? Ja, det gjorde vi! I må skynde jer at komme væk fra denne ø, hvis I har livet kært. Jeg når ikke herfra. Jeg er døden nær. Men jeg efterlader jer denne bog for at fortælle jer, hvad jeg har fundet frem til. Det tyder på, at øen er skjulested for en eller anden sørøverskat, der blev begravet for længe siden. Piraterne efterlod endda en båd, den er blevet fundet ved ting af. Men disse barbarer sikrede alt med låse og gåder. Er det ikke bare sindssygt? Jo, det er vildt. Man kan da ikke løse gåder, når man er ved at dø af tørst. Mine notater kan måske hjælpe lidt. Jeg tvivler på, at I kan klare det, men hvad har I mist? Held og lykke, Wilson. Tak, Wilson. Vi har fundet den her frem. Så har vi fået et kort her, hvor der står 1, 2 og 3 på nogle af de ting, som er derpå. Mm. Ja, det er en... Der er et dødning i hovedet. Og et anker. Og en søstjerne. Det må så være den her. Mm. Og det er så, cirklen. Det er cirklen. Hvor den er der. Ja, og så dødning i hovedet herop. Dødning i hovedet. Nummer 12. Prøver vi den. Hey, det er rigtigt. Hvad fandt vi den på? Den er på... Så var cirklen der, for den er på kisten. Ja. No. Så er det nummer 16. Skal jeg tage 16 her? Hey! Skattekisten er åbnet. I finder desværre ingen skatte her. Nej. Men I finder mysteriekortene E, Q, U og X. Tag disse fra kortstakken. Tag de stejle klipper og fold dem langs længdegraderne. Rejs dem op og hold dem mod det takkede lyn i en bog. Skue mod mastens top mod uværets rasen, du skal. Så vil svaret dukke op så klart som skrevet med tal. Der er lynet, og så skal vi finde de der klipper. Er det stejle klipper, det her? Ja, det er det, for der er længdegrader på. Tag de stejle klipper og fold dem langs længdegraderne. Så jeg vil tro, man skulle folde dem. Men så skal vi hive den der side ud. Ja, det må man gerne, ikke? Det er også bare sidste side, så det er det. Jeg tror, du skal folde dem. Jeg tror, du skal folde dem sådan lidt musetrappeagtigt. Fordi så kan de passe med, at de kan ligge på det her lyn. Hvad står der så? Skue mod mastens top mod uværets rasen, du skal. Det er den der. Det er mastens top, ikke? Jo. Der står 9. Der står nogle tal. Vi kan se 9, og så er der 2 tal også. Og et 4-tal, tror jeg. Så er svaret, der dukker op. 9, 2, 4, tror jeg. Okay, så kan vi måske bruge den her. 9, 2, 4. Hvis vi spørger formen på den, så prøver vi nummer 17. Perfekt. Buret åbner sig. Her finder vi mysteriekortene G og V, samt en mystisk genstand. Hvordan får I 5 til at kunne sendes som flaskepost? Frem til stregen, og ikke en tomme længere. Den der. Men rulle den, kan vi gøre det? Og så står der frem til stregen, og ikke en tomme længere. Jeg fatter seriøst ikke, hvad jeg skal gøre. Altså, det her. Okay, så 8-7-0. Det skriver vi. På trekant. 4. Havfruen kan åbnes. Her finder I mysteriekortene L, T og Y. Jeg skal ikke udlægge kortene, eller? Ja. Jeg havde også tænkt, at altså, der er nogle af linjerne, jeg tror, der vil passe. Men så er der også nogle af dem, der ikke gør. Try to cut it over. Så skal de hilse. Hvad?
så skal de hilse jo. Hilse? Ja, nå. Selv pirater hilser. Så hilser de. Men nu hilser de, og der er noget, der fører hen til en kokosnød. Jeg tror, vi skal bruge flere kort, der gør sådan her. Vi har et lilla den, men hvis N er lilla, så må der også kunne være et N der. Mm? Ja, det kan være noget om. 3 af 10 står der. 3 af 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Der er 10 af dem. Altså, der er 3 af dem her, vi skal på jagt efter. Okay. Altså, vi skriver anker på den øverste. A-N-K-I-R. Og så skriver du også bogstaven ned med. Du skriver E som nummer 4 bogstav. Stjerne. S. Krog. Du prøver det? Ja. 4. Sådan. Yes, mand. Hvor fandt vi den? Sådan. Plop. Flaskeposten åbnet. Det er J-Z. Og genstand A. Der er noget med den skrift der. Nej. Hvad sagde den? At A i den palme. Okay. Vi mangler en bog, før vi kan løse den der. Nå, ja vi gør. Men vi har en af dem her, du kan klippe over. Nej. Selv pirater hilser. Men de kunne godt hilse på kryds og tværs, kunne de ikke det? Har vi set ham der, piraten, før? Nej. Altså, der er noget med den pirat der. Pirat er lige blevet 15. P er et I. Er et ettal. R er et... Det passer. Så P 1 og I er 3. R er 9. Og så A 1 og T 1. Så det passer med pirater lige med 15, fordi der bliver stadig pirat med de her. Okay. Kan I finde den ting, der er en fejl? Men kunne det ikke være dem her nede, der er forkert så? Der er et skib. Det er da også der. Ej. Det her, det er første tal. Nummer 2. Hvad er det der? 2. Hvad fører den til? Den fører til en kokosnød. Okay, så er den første kokosnød. Noget, som er forkert. Det er 9. Men den... Vent. Ja. 2 og 3, det er 5. Den giver 6. Palme. Så kokosnød, palmemusling. Palmemusling? Ja. Mm. Til munden. Det giver 4. Oh. Det er ikke rigtigt. Jo, der. Er det? Åh, oh, yes. Her finder I piratskatten, guldmønter, ædelsten og perler, end I nogensinde... Her finder I også mysteriekorten A og R og en mystisk genstand. Det er B. Og så har vi fundet vores bog, for nu kan vi, bruge det her. Ord for ord. Åbne for at sølv lommeuret. For at åbne sølv. Skal vi ikke sige sådan? Den står lige under. Stjernen. Jeg ser nu den midterste skives guldmønt, så hvilken side så var guldmønt? Der. Og så læser du lige herfra. Og så skal du skifte læseretningen igen, så skal du tilbage til den her. Hvor kom placere fra? Der. Så kom derfra. Placere til slut. Søstjernen. Nummer 9. HNO. Nu må vi tage. Tøj, nu har vi en af de her. Så kan vi bruge den her. Det var du god til. Kom. Plus. Ej. Men har vi alle den der? Vi ved stadig ikke, hvor vi skal bruge dem hen, så det er måske dumt bare at løse dem endnu. Hvad der regnes for kunst, afhænger af, hvordan man betragter det. Piratkunst. Til gengæld synes jeg, det er bagpå ligner tal, når du gør sådan der. Det ligner, der står 7-3-0. Hende. På den anden side. Det vender lige rundt en gang. Når jeg gør sådan her, så kan jeg se herinde, at der står 7-3-0. Ja, det gør det også. Kort nummer 1. Hey. Strålende. Tynden går op. Jeres håb vokser, men I føler stigende ubehag over at befinde jer på denne ø. Ja, tak. I finder mysteriekortene F og S samt en mystisk genstand. D. Det er og det her, ja. Kan det noget? Eller hvad? Vi skal fjerne alt det hvide med de der. Og så læg bogstaverne ovenpå. Det kunne det være, at man skulle tegne figurerne op? Ja, det tænkte jeg også på. Så du starter med at sætte A på, og så tegne omridset. Ja, der sker noget nu, fordi de kommer til at matche sådan rimeligt. Hvad kan det? Der står 146. Det er godt det også. Nå ja. Nej. Her finder vi mysteriekortene I og P. Tag disse kort fra kortstakken. Hey. Tragisk endeligt. Hvis ingen finder kompasset, snart kommer djævlen fra dybet, og vi dør. Nej. Væk. Kompas. D, Ø, R. Oj, den. 120 til vest. Kunne det godt være det? Jo. Når der står, altså der står med samme bogstaver. Åh! Jamen, jeg har D og Ø. Du skal bare tage R. Det er 8. Så det er et 8-tal. Så er det den, der skal være.
Så det er dødninger, hoved, krog, kort. 14. Sådan. Endelig. Sørøverne har åbenbart været langt omkring. Her finder mysteriekortene BMW samt en mystisk genstand. Og der er logbog igen nu. Efter en uge lang overfart kunne vi endelig kaste anker ved 30 grader nord, 10 grader øst. Vi fandt en lille havneby ved 30 grader nord, 20 grader vest. Og så står der også fra december 1567. Så jeg tror, det er rækkefølgen på dem. Det er årstallet. Jeg bliver forvirret, når jeg læser sådan her. Fordi der står, hvad sagde fordums kartografer? Der står der nummer 1. En blyant passer i hullet i nord-syd-måleren. Det er den der. Men så står der, find så øst-vest-måleren, der ligner den. Sørg for at lade den blive, hvor I finder den. Øst-vest-måleren. Det er her! Den er der! Den er her! Tag en lækker lidt ord. Kan man klippe den ud? Nej. Nej, vi må ikke gøre noget ved den. Den skal blive, hvor den er. Gør sådan der, og så er den der ovenpå. Så skal blyanten ned igennem. Og så tegner du. 30 nord, 60 vest. 80 nord, 30 vest. Det er 28. Det lyder rigtigt. Way! Hurra! Låsen åbner sig. I kan søsætte båden. Skatten er desværre for tung til, at I kan tage den med jer i båden. I kunne muligvis have efterladt en af jer på øen og taget skatten med, men I modstod fristelsen. Efter 24 timer på havet bliver I samlet op af forbipasserende forskningsfartøj. Da I er tilbage i civilisationen, fortæller I alle om jeres oplevelser på den hemmelighedsfulde ø, men der er naturligvis ingen, der tror på jer. Men så bliver I kontaktet af en mand, som har ledt efter sin forsvundne bror Wilson i årevis. Han spæder penge til, så I kan begive jer ud på en ny ekspedition. Efter ugers eftersøgning på havet, dukker pludselig et mørke, truende skyer op i højsel. Ikke igen. Så det er bare om igen? For pokker. Hvad, må vi tage den her? Det står der ikke noget. Hvad kan den? Daisy Jones forbandelse. Åh gud. Nej. Akker V, I må ikke vende dette kort. Nu har I væk i de døde sjæle til livet. Helvede. Når spillet slutter, skal I lægge tonen af den side, selvom I egentlig har forladt øen. Nå. Ups. For fanden. Hvad var det, du gav os? 2 minutter ekstra. Det vil jeg gerne beklage. Ja. Skal vi, rank den? Ja. Okay. Yes. Det er et meget langt spil. Det tog film lang tid. Ej, hold op. Men altså, spilletiden den står stadigvæk på 45 til 90 minutter. Ja, og det har vi i hvert fald brugt gang 2. Men der er også det ved det her spil, at man betaler okay mange penge for et spil, man kan spille én gang. Det er ikke et genbrugsspil. Du kan bruge det én gang, og så er det ud med resten. Det skal kænge der. Pilt af! Det er ikke et elendigt spil. Nej, det er sjovt. Det er sjovt. Det er virkelig sjovt. Jeg synes, det var rigtig, rigtig fedt at spille. Yeah. Det tog bare lang tid, og det er ikke sådan noget, man lige kan have med og sidde og spille en aften nede i kredsen. Jeg synes ikke, den skal have F. Nej, det synes jeg heller ikke. Den er ikke failed. Nej, det var ikke dårligt. Det var bare frustrerende. Ja. Ja, og så synes jeg som turspil, egner den så måske ikke særlig godt. Nej. I toppen af D-klassen, der kan vi godt sætte den. Så kan vi altid smide den længere ned, hvis vi finder noget, der er lige så dårligt, men bedre. D for dumt spil. Ja. Ja. Men sjovt. Yes. Det var det for Exit. Yes. For den her gang. Ja. Hvis I derude kunne tænke jer at se en video af Sofie og Line, der er i et rigtigt escape room, så kan I klikke lige her. Og ellers så ses vi bare i vores næste video. Hej! Hej.